Jeg skal fortælle noget om genetisk forbedring og de teknikker, som jeg vil snakke om. Det er nogle metoder, som man kan overveje og bruge til at påvirke ting som hukommelse, angst, intelligens, vækst, fedme, hårtab, seksuel adfærd og allergi. Så jeg vil prøve at give nogle eksempler på, hvordan man kan forestille sig, at metoderne her de kan bruges til at påvirke sådan nogle ting. Og jeg vil også prøve at give en opdatering, hvor langt man er inden for at bruge teknologien, det vil sige at bruge genterapi til forsøg med mennesker. Så vi består af celler, ligesom andre dyrearter, ligesom planter. Det er det, der er vist på det her billede. Der er tegnet en celle med en cellekerne inde i midten, og der er arvemassen, som består af kromosomer. Mennesket har 46 kromosomer. Hvert kromosom består af en lang DNA-streng, som altså er vores arvemasse. I DNA-strengen der er der en slags enheder, eller bogstaver kan man kalde det. Det er nogle molekyler, som man kalder for nukleotider. Der er ca. 6 milliarder bogstaver i menneskets arvemasse. Og det er rækkefølgen af bogstaver, som afgør, hvilken funktion som DNA'et det nu har. Man har bestemt rækkefølgen af de her bogstaver i de første mennesker. Udviklingen inden for at segmentere, som vi kalder det, og bestemme at den her rækkefølge, den går rigtig, rigtig stærkt. Man har igennem adskillige år overvejet, om man nu kunne bruge den viden, man har om arvemassen til sygdomsbehandling. Og man for eksempel kan bruge DNA eller genetisk materiale som lægemidler. Genterapi startede i 1990, og man plejer at definere genterapi som sygdomsbehandling ved hjælp af genoverførsel. Her er et billede af de to første børn, som fik genterapi. De to piger nederst i billedet, de hedder Ashi og Cindy. De blev behandlet med genterapi i 1990. De har en arvelig sygdom, som gør, at deres immunsystem ikke fungerer. En immundefekt. Man vidste, hvad det var for et gen, som var defekt. Det hedder ADA, det gen. Og der tog man altså ADA-gener og overførte det til børnene med henblik på at se, om man kunne gøre dem raske. Man gjorde det på den måde, at man tog celler ud fra børnene. Det var hvide blodlegemer eller lymfocytter, og så overførte man generne ved hjælp af en virusbaseret metode til cellerne i et laboratorium, og så overførte man cellerne tilbage igen til børnene. Børnene de blev raske, men der har sidenhen været diskussion af, om grund til, at det gik børnene godt, og det var fordi, de fik genterapi, eller det var fordi, de også fik en anden behandling. Men det var i hvert fald starten på genterapi for cirka 20 år siden. Det var min gamle chef, der er til højre i billedet, Michael Blaze, som stod bag de første forsøg, som blev udført over i USA i Washington D.C. Man har sidenhen lavet rigtig mange forskellige forsøg med genterapi i mange forskellige lande, også i Danmark. Man har prøvet en lang række forskellige metoder. Her er et billede, som viser nogle af de metoder, som vi kan kalde for ex vivo genterapi. Det går ud på, at man tager celler fra patienter ud af patienten. Man har cellerne gående i laboratoriet, og så genmodificerer man cellerne i laboratoriet og overfører cellerne tilbage igen. Til venstre i billedet har man et eksempel, hvor man tager hudceller fra en patient. Man dyrker hudceller i laboratoriet, man genmodificerer cellerne der, og så putter man cellerne tilbage igen i patienten. Det kan også være celler fra blodet eller fra knoglemarven, hvor der er mange stamceller, som man altså genmodificerer i laboratoriet. De metoder kalder man altså ex vivo genterapi. Andre metoder til genterapi kalder vi in vivo metoder. Der overfører man det genetiske materiale direkte til patienter. Man kan fx bare tage rent DNA og injicere det, sprøjte det ind i fx muskler på patienter. Man kan tage DNA og putte DNA ind i liposomer, nogle fedtpartikler, som der er vist til venstre der i billedet, og så kan man så sprøjte liposomerne ind eller forstøve dem og få patienter til at inhalere generne. Det har man prøvet ved en sygdom, som hedder cystisk fibrose, hvor man gerne vil have generne ind i luftvejene. Man kan tage gener, og så kan man putte dem ind i en slags viruspartikler. Det er nogle inaktive viruspartikler, hvor man erstatter de fleste af virusens egne gener med de gener, man gerne vil overføre. Og så kan man så injicere eller sprøjte genetisk materiale i viruspartikler ind i patienter, og det har man prøvet til forskellige formål. Og endelig, nederst til højre billede, har man vist en rundt stykke DNA. Det er den form, som vi bruger, når vi arbejder mest med gener. Det hedder plasmider. Der kan man tage plasmider, og så kan man skyde
plasmid-DNA ind i patienter ved hjælp af den her genpistol, som er vist der på billedet. Så man har prøvet at bruge genterapi på mange forskellige måder. Man troede i starten, for cirka 20 år siden, at genterapi det var en revolutionerende ny behandling, som kunne bruges til en hel masse ting, men sidenhen har der været rigtig mange skuffelser. Men der har også været nogle lyspunkter, som jeg prøver at komme ind på. De fleste patienter, som har været behandlet, det er mere end 3.000 patienter, de har haft kræftsygdomme. Så har der været patienter med infektionssygdomme, som HIV. Man har prøvet at bruge genterapi til de såkaldte monogene arvelige sygdomme. Det er de klassiske arvelige sygdomme, hvor fejl i et gen giver sygdommen. Og så endelig har man også prøvet genterapi, det gør man også stadig ved andre sygdomme, for eksempel nedsat blodforsyning. Generelt så har der været en hel masse skuffelser inden for genterapien de sidste 20 år, men der er også ved at komme nogle lovende resultater. Her har jeg vist eksempler på 3 projekter, som har vist gode effekter, og som er blevet offentliggjort her for nylig. I 2009 så blev det offentliggjort i New England Journal of Medicine, at man havde behandlet børn i Italien med den samme sygdom, som man startede med for 20 år siden, nemlig børn med ADA-mangel, altså den her immundefekt. Det var et forsøg, som blev lavet nede i Italien. Man behandlede 10 børn, og 9 af dem de har fået det bedre. ADA-mangel, den sygdom kan behandles med knoglemarvstransplantation med god effekt. Men hvis man ikke har en egen donor, så har man dårlig prognose. Og det er der, man har prøvet at se, om man kunne bruge genterapi, og det var altså gået godt i 9 ud af 10 tilfælde. Man har haft gode resultater ved den her arvelige øjensygdom, der hedder LCA, Leber congenite amaurose, en sjældent arvelig øjensygdom, hvor retina og nethinden den degenererer. Der har man behandlet patienter med den sygdom, både i USA, i Philadelphia og i England, i London. Og det ser rigtig lovende ud, især hvis man starter med behandlingen på unge patienter, på børn, så har man set, at man faktisk i nogle tilfælde kan forbedre synet med genoverførsel. Man overfører generne til nethinden ved at injicere genmaterialet ind bag ved nethinden. Og endelig så er der en sygdom, der hedder ALD, renolukodystrofi, man har haft god succes ved. Det blev publiceret i Science, et fint tidsskrift i 2009. Det er en sygdom, der påvirker hjernen. Man overførte gener til celler fra knoglemarven, og man puttede cellerne tilbage igen i patienterne, og nogle af cellerne fandt vej op i hjernen, og det kunne modvirke de forandringer i hjernen, som man ellers ser med den her sygdom. Så der er nogle lyspunkter, der er nogle eksempler på, at genterapi måske ser ud som om, det alligevel kan bruges også på mennesker. I løbet af de sidste 20 år har der også været en række alvorlige problemer, hvor patienter direkte er døde på grund af genterapi. Der var for eksempel en sag, som man kalder for Jesse Gelsinger-sagen i 1999. En ung mand på 18 år, han døde på grund af genterapi. Han havde en arvelig sygdom, en sjælden stofgiftet sygdom. Man overførte de gener, som han ellers har defekt til hans lever, ved hjælp af en virusbaseret metode, og hans immunsystem reagerede uventet kraftigt. Han fik betændelsesreaktioner i leveren, og han døde 4 dage efter, at han har fået genterapi. Så det kan være farligt, fandt man ud af dengang i 1999. Desuden så er der sidenhen sket det, at nogle børn i Paris og i London, de har udviklet leukemi. Det var børn med en anden form for arvelig immundefekt. Der skete der det, at de gener, man overførte til cellerne, de satte sig ind nogle heldige steder i cellernes arvemasse, og sådan at man aktiverer nogle gener, som har noget at gøre med kræftudviklingen. Og der er så 5 børn ud af cirka 20, som har fået leukemi. Hvis børnene ikke har fået genterapi, så havde de haft en rigtig dårlig prognose. Men det er alligevel selvfølgelig meget, meget alvorligt. En af drengene, som er blevet behandlet, er død af den her sygdom. Igen de sidste 20 år er der sket en lang række teknologiske forbedringer. Teknikkerne, metoderne til genoverførsel er blevet rigtig meget bedre. Man kan i dag opnå i dyreforsøg ekstremt effektiv genoverførsel. Der er for eksempel nogle metoder, hvor man bare tager genmateriale i nogle viruspartikler og sprøjter dem ind i blodet på mus. Der kan man få generne til at finde vej til alle 100% af muskelcellerne forskellige steder i musens krop. Og det tror man måske, man kan bruge en gang i fremtiden til at behandle sygdomme som muskelsvind. Der findes metoder i dag til effektiv og specifik nedregulation af nogle af de gener, vi har. Vi har omkring 20.000 gener. Man kan ved hjælp af nogle særlige metoder nedregulere bestemte gener, som kan have betydning for nogle sygdomme.
Man kan reparere gener, man kan identificere mutationer i forskellige gener, så findes der altså metoder i dag, som med nogen effektivitet kan gå ind specifikt og rette en fejl i en mutation, hvis man har det et sted i arvemassen. Man arbejder med genpiller. Man har fået forsøgsdyr til at spise genetisk materiale. For det meste, når det sker, så bliver generne nedbrudt i mave-tarm-kanalen. Man har så udviklet nogle komplekser, som kan beskytte DNA'et imod nedbrydning, og det ser ud som om, at nogle af generne de finder vej ind i cellerne i mave-tarm-kanalen, og måske kan man ordentligt bruge det til sygdomsbehandling, så måske kommer genpiller en gang i fremtiden. Der arbejdes med at overføre gener til huden, bare ved at smøre de genetiske materiale lokalt på. Det har man også gjort i forsøgsdyr, hvor man kan se, at hvis man gør det på særligt bestemte måder, så finder nogle af generne altså vej ind i hudcellerne. Og endelig så kan man regulere genoverførslen i dag. Man kan effektivt overføre gener til, i hvert fald til forsøgsdyr, og så kan man også tænde og slukke for generne. Her er et eksempel, hvor man har prøvet at bruge epogener, erytropoietingener, som regulerer, hvor mange røde blodlegemer vi har i blodet. Der kan man ret let måle, hvordan det nu går med genens aktivitet. I det her tilfælde har man overført epogener til celler fra en mus, og man har gjort på en særlig måde, sådan at man har taget DNA sekvenser, altså områder af DNA, hen foran genet, så man kan tænde og slukke for genet, ved at man tilsætter bestemt stof til drikkevandet på de her forsøgsdyr. Og så kan man så se, at hvis man tilsætter stoffet, så stiger hematokritten, det er hvor mange røde blodlegemer vi har, det stiger, så falder det igen, og så stiger det igen. Så man kan altså ved hjælp af de her metoder i dag regulere genaktiviteten, i hvert fald i forsøgsdyr. Det gør selvfølgelig, at man bliver nødt til at tale om, kan man misbruge teknologien til det, som man kan kalde for genetisk doping. Noget af det vildeste, man kunne forestille sig, det var, kan man bruge genmanipulation til at påvirke noget som f.eks. intelligens. Og der vil hele tiden sagt, at intelligens det er selvfølgelig ikke bare genetisk. Der er sikkert flere gener, der spiller sammen til, hvor klog man bliver, og der er miljøfaktorer, der er noget med opvæksten, så det ville være naivt at tro, at man kunne påvirke sådan noget som intelligens ved genmanipulation. Derfor var det også overraskende, der i 1999 kom der en artikel i Nature, som sagde, at man kunne lave genetic enhancement, genetisk forbedring af learning and memory, altså indlæring og hukommelse. Det var et forsøg på dyr, hvor man identificerede et gen, som man tror har noget at gøre med hukommelse og indlæring. Det er et gen, hvis aktivitet aftager efterhånden, som musen normalt bliver ældre. Der tog man så genet og overførte det til nogle forsøgsdyr, sådan at genet det var aktivt i hele perioden. Og så kiggede man så på, hvor kloge er musene. Og der kan man så se, at de her mus, som er genmodificeret, de havde forbedret evner til indlæring og hukommelse. Så resultaterne det tyder altså på, at genetisk forbedring af mentale og kognitive funktioner som intelligens og hukommelse i pattedyr, det er muligt. Hvordan måler man intelligens ved mus? Det er så heller ikke helt let, men her er en af metoderne, man kan bruge til at måle noget, som måske siger noget om intelligens. Man tager et bur med en mus, og musen får lov til at løbe rundt. Der er en rund bold over til venstre, og der er en firkantet figur over til højre. Efter et stykke tid tager man musen over et nyt bur, hvor der er den samme runde bold, og så er der så en ny figur, en cylinder i det her tilfælde. Hvis musen så er særlig klog, så bruger den mere tid over ved cylinderen, og der kan man så se her nederst på figuren, at de mus, som er genmanipuleret, de var lidt klogere end deres kontroller. Der er publiceret et fantastisk resultat også fra forsøgsdyr omkring angst. Det blev publiceret i Nature i 2005, nogle forskere fra Californien. De prøvede at studere nogle gener, som de mener har noget af betydning, havde betydning for, hvor angst mus er. De brugte forskellige musestammer, laboratoriemus. Der er nogle mus, som har meget stor ego, og så er der andre mus, som er lidt mere forsigtige og lidt mere bange. Altså, de kryber langs kanterne af et bur. Der fandt man nogle gener, som man mener havde betydning for det, man kaldte for angst. Og så tog man så generne, de hedder glyoxalase 1 og glucationreductase 1, og overførte dem til mus. Og så kiggede man på, om man kunne skrue op, eller man kunne skrue ned for genaktiviteten. Og der kan man så se, det kunne man godt, og det korresponderer med, at musene de blev mere eller mindre angste. Hvad med den seksuelle orientering? Kan man påvirke det? Der er lavet et fantastisk forsøg i et dyr, som hedder vøvel eller en mosegris. Det blev publiceret i Nature 2004. Der fandt man et gen, som man mente havde noget at gøre med den seksuelle orientering. Inden for mosegrise er der nemlig både monogame mosegrise og polygame. Og der fandt man så et gen, som så ud som om, måske kunne det have betydning for den her egenskab. Der tog man så genet, og så overførte man til polygame mosegrise, og så fandt man så ud af, at så blev det mere monogame. Det tyder på, at
bare aktiviteten af et enkelt gen kunne påvirke den her egenskab. Vi har selv arbejdet med noget lignende, hvor vi har brugt en metode, og, som ser ud som om, der kan påvirke væksten af mus. Så vi har arbejdet med dværgmus med en særlig metode. Vi sprøjter store mængder DNA med væksthormongener ind i halevenen på mus, og så kan vi se, at de bliver større. Der i midten der har vi en dværgmus, og til venstre er der en mus, som har fået genterapi, og over til højre er der en normal mus. Så bare ved en meget simpel metode til genoverførsel, så kan vi påvirke en egenskab som væksten, så vi kan gøre dværgmus større. Vi har også prøvet det med normale mus, de bliver også lidt større end kontrolmusene. Så der er forsøg, som tyder på med forsøgsdyr, at man kan påvirke egenskaber som hukommelse, angst, intelligens, vækst. Der er forsøg, som viser, at man kan påvirke tendensen til fedme. Man kan stimulere hårvæksten og dermed måske forhindre hårtab. Man kan påvirke den seksuelle adfærd. Og der er forsøg, som viser, at man kan modvirke allergi, i det mindste i forsøgsdyr, med genmanipulation. Så hvad skal man så mene om det? Ja, det kan man jo for eksempel spørge Etisk Råd om. Jeg var medlem af Etisk Råd i cirka 8 år, og de har taget stilling til genterapi, før jeg kom med. I 1995 der tog de stilling til brug af genterapi, og de udtalte, at de mener, at genterapi det kan tages i brug i visse tilfælde, men der skal sættes klare grænser for, hvad behandlingen skal bruges til. Og de mente også, at genterapi kun bør anvendes på de såkaldte kropsceller, som ikke går i arv til de næste generationer. Og endelig så mente rådet også, at behandlingen den kun bør bruges mod alvorlige sygdomme. Jeg synes alt sammen, det virker meget fornuftigt. På den anden side så er det også gået rigtig stærkt. Så vi har altid sagt, det her med kønscellegenterapi, det skal man holde sig fra. Det er uetisk. Derfor er det egentlig også temmelig overraskende. Der er faktisk allerede nogle amerikanere, som har gjort noget, som man kan kalde for en form for kønscellegenterapi, hvor generne de går i arv til de kommende generationer. En artikel her fra 2001, hvor man har overført gener fra det, vi kalder for mitokondrien. Det er nogle særlige gener inde i cellen. Man har taget mitokondrier fra en tredje person, overført dem til befrugtede æg, og så har man så født nogle mennesker, nogle børn, som altså har arvemasse fra tre personer. Der har man faktisk gået ind og ændret arvemassen i kønsceller. Man har lavet en form for kønscellegenterapi, så udviklingen den går meget stærkt. Hvis jeg skal resumere det, som jeg har sagt, så vil jeg gerne sige, at med genterapi, der ser det ud som, at stort set alle sygdomme de kan behandles. I hvert fald i dyr. Men det er meget, meget sværere at gøre det. Medicinsk udnyttelse af teknologien den er vanskelig ved mennesker. Der er rapporteret nogle få, men alvorlige bivirkninger ved mennesker. Der er også ved at komme nogle rapporter om succesfuld genterapi. I dyreforsøg der kan man manipulere en lang række egenskaber ved hjælp af genmanipulation, men man må sige, at rutinemæssig brug af de her teknikker det ligger langt ude i fremtiden. Så tak for nu.